denne video vil jeg bevise sætning 3. Måden man beregner vinkler mellem vektorer. Siger vi har en trekant, eller to vektorer. En vektor B og en vektor A. Så har vi en vektor mellem dem, som hedder A minus B. Vektor A minus B. Så kan vi kalde de punkter her, dem kan vi kalde A, C og B. Det vi så gerne vil, det er, at vi vil finde vinklen mellem vektor A og vektor B, som også hedder vinkel A. Det kan vi gøre ved hjælp af kosinus. Så tager vi længden vektor A plus længden af vektor B i anden med begge minus længden af vektor A minus B i anden. Og nedenunder skriver vi 2 gange længden af vektor A med længden af vektor B. Og det er så det, vi skal bevise. Vi kan bevise, at A'en er det samme som længden af vektor A'en. Ved at sige sådan her. A'en kan man også skrive som A gange, eller vektor A gange med vektor B. Nej, vektor A. Som er prikproduktet mellem vektor A og vektor A. Det er så A1 og A2 prikket med A1 A2. Det giver så A1 i anden eller vektor A1. Nej, ikke vektor A1 i anden plus A2 i anden. Og det samme kan vi sige, eller så kan vi sige hernede, der for at finde længden af den, der bruger vi Pythagoras, og det er så i kvadratet, og det er så A1 i anden, jeg vil lige sætte den her hjemme, plus A2 i anden. Og så er de to det sammen. Nu skal vi så prøve at finde den her. Finde ud af, hvordan vi kan skrive den ind. Og det kan vi så gøre på den her måde. Vi har A minus B, eller vektor A minus B, vektor B i anden. Det kan man også skrive som vektor A minus vektor B gange vektor A minus vektor B. Som vi så ikke kan skrive som så har vi så A gange vektor A gange vektor A. Det giver vektor A i anden. Plus A minus B, det giver minus
Det giver minuser. Det giver minus a gange b. Vektor a gange b. Og så har vi vektor b gange med vektor a. Vektor a. Eller vektor b gange med vektor a. Og det er så minus vektor b gange med vektor a. Og så har vi så vektor b minus vektor b gange minus vektor b. Og det er så minus minus, det giver plus. Så det bliver plus b i anden. Og det kan vi så også lave om på. At sige a anden, det er fint, den kan vi ikke få til at gå med nogen. Vektor a anden, vi skriver vektor der. Vektor a anden. Og vektor b, den kan vi heller ikke få til at gå med nogen. Så det er vektor b i anden. Og der kan vi så sige plus eller minus er det så. Minus 2a, fordi vi har 2 minus a der, og vi har 2 minus b der. Så det er minus 2a gange b. Og hvis vi så sætter det ind i vores kosinus til vinklen a. Så kan vi sige vektor a i anden. Jeg må lige skrive vektor herovre. Plus vektor b i anden. Minus alt det heroppe. Vektor a i anden. Plus vektor b i anden. Minus 2 vektor over 2 gange med længden af vektor a gange med længden af vektor b. Kan lige strege det skørt. Og her kan vi så få a'en til at gå ud med a'en herovre. Og det samme kan vi gøre der med b'en. Gå ud med den der. Og det er så en minusparentes, så vi ændrer foretegn herover. Og så kan 2 gå ud. 2 der og 2 der gå ud med hinanden. Og så har vi sådan set den færdige form, som er a gange vektor a gange vektor b over længden af vektor a gange med længden af vektor b. Nu vil jeg så komme med et eksempel på den sætning, jeg lige har bevist. Det gør vi med de her to vektorer. Vektor a og vektor b. For at kunne det, skal vi finde prikproduktet mellem de to her. Og det er jo så 7 og 1 prikket med 5 og 2 lige med 7 gange 5, det er 35. Og 1 gange 2, det er 2. Det er så 37. Hvis vi så laver vores kosinus til vinklen, så kan vi skrive ind, at det der skal stå øverst, det er så 37.
Og så det vi gør nedenunder, det er det her, vi tager kvadratroden af 7 i anden plus kvadratroden af 1 i anden. Ganget med kvadratroden af 5 i anden plus kvadratroden af 2 i anden. Og det giver så 0,97166 og en masse flertal. Det kan vi så sætte ind i cosinus minus 1 til 0,97166. Og det er så i lige med 13,7 grader